Jorden, vores allesammens planet. Vi er i dag 7 milliarder mennesker på jorden, og vi bliver flere og flere for hver dag, der går. Hvordan skal vi skaffe ressourcer, mad, rent drikkevand og plads? Når vi er så mange mennesker, er det umuligt at undgå problemer. Et af problemerne kunne være energiforsyning. Vi udleder mere og mere CO2. Men er det nu det værd at stoppe med at udlede CO2, hvis kun 1 ud af 100 vil være bæredygtige? Hvilken jord er det, vi vil give videre til de næste generationer? Hvordan skal vi gøre jorden mere bæredygtig fremover? Kan vindmøller gøre en forskel? Transport og produktion må ændres til en mere bæredygtig måde. Kan vindmøller og solceller være et skridt i den rigtige retning? Vi vil i denne her opgave undersøge, hvordan en vindmølle fungerer, og hvordan man kan udbrede vindenergien i hele verden. Vi vil også kigge på, hvem der producerer vindmøller, og hvor i Danmark der er de bedste forhold. Afslutningsvis vil vi belyse fordelene og ulemperne ved vindkraft. Nu vil vi drage ud i den store verden og finde svar på vores mange spørgsmål. Vi var taget ud til Aalborg Universitet for at besøge en forsker, som arbejdede med bæredygtig energi. Velkommen til Aalborg Universitet, og vi skal ind og besøge forskere inden for bæredygtig produktion af energi. Og jeg hedder Jakob Skovstrup, og nu skal vi ind og interviewe. Udfordringerne og fordelene og ulemperne ved vindkraft. Ja, fordelen ved vindkraft er, at det er som udgangspunkt er bæredygtig energi. Når vindmøllen en gang står der, så har det ingen miljømæssige og ressourcemæssige omkostninger at drive vindmøllen. Det koster noget at lave vindmøllen i penge, og det koster noget i ressourcer at lave vindmøllen. Men når den først står der, så har man sådan set gratis strøm, og det er strøm, som det ikke koster drivhusgasser at få, så der er ingen udledning af drivhusgasser, så der er ingen klimamæssige udfordringer ved at drive en vindmølle. Nogle af udfordringerne, det er, at vindmøllen jo i sagens natur kun genererer strøm, når vinden blæser. Derfor er man nødt til at finde ud af, hvad man gør, når vinden ikke blæser, specielt hvis man vil dække en meget stor del eller hele delen af sin energiproduktion, specielt elproduktionen, ved hjælp af vedvarende kilder med vind som en hovedfaktor. Der skal man finde ud af at lagre energien på en eller anden måde. Det kan man for eksempel gøre ved at lagre strømmen som med elektrisk lager, men man kan også gøre det, at man konverterer den til en anden energiform, og så gemmer den på en anden måde end som elektrisk energi. Vi var ude ved Jakob Skovstrup. Her fik vi mere viden om, hvordan vindmøller fungerer, og hvordan man omdanner kinetisk energi til strømenergi. Vi fik også mere viden om bæredygtig produktion af energi nu og i fremtiden. Nu skal vi hjem til skolen for at lave vores forsøg. Jeg har lavet en simulation, som skal se, hvordan en vindmølle fungerer. Herover har vi vinden, som er en vindblæser. Så har vi vindmøllen herover med vindmøllevinger og en generator, som sender strøm ned til den her pære, som kunne være en pære, der var et hus eller andet. Og så har vi et voltmeter her til at se, hvor meget strøm vi producerer. Ja, nu har vi fået gang i vores forsøg. Som vi kan se her, så blæser vinden fra vindmaskinen her over på propellen, som
roterer, så kan vi se her, at vi udvinder noget strøm, og det kan vi se her på den her pære, der lyser. Og vi kan også se her, mængden af strøm producerer. Når jeg hiver vindmøllen længere væk fra blæseren, kan vi også se, at vinden bliver mindre kraftig. Og så vil jeg også sige, at den producerer mindre strøm, som vi kan se her. Men også hvis vi sætter den til siden her, så den kommer ind på siden, producerer den ikke lige så meget energi eller strøm, og der er ikke så mange omdrejninger. Så vi konstaterer, at den laver mest energi ved, at vinden kommer direkte ind på vindmøllens propeller. Ja, efter at man har fundet ud af, at vindmøller producerer mest strøm, når vinden kommer lige ind, har man lavet vindmøller, der selv kan rotere efter vindens retning, så de kan udnytte vinden mest muligt. Så vil jeg snakke lidt om produktion af vindmøller. Der er rigtig mange forskellige vindmølleproducenter verden over, men her i Danmark så har vi 2 dominerende selskaber. De 2 dominerende selskaber er Vestas og Siemens, og de er også 2 af verdens største producenter. Vestas er verdens største producent inden for vindkraft, målt på antal vindmøller. Og det her, det siger også utrolig meget om Danmarks store udvikling inden for vindenergi, da Vestas jo er en dansk virksomhed. Her i Danmark så er vi førende inden for vindenergi, og vi er en af de lande, der udnytter vinden allermest, hvilket vi synes er rigtig positivt. Nu er vi kommet herud til Klitgård til en lille vindmøllepark med en 6-7 vindmøller. De her vindmøller, de er placeret her, fordi at der er utrolig gode vindforhold. Og fjorden ligger også lige herude, hvilket ofte hænger sammen med god og hård vind. Og vi kan se herude i Klitgård, der er ikke så mange mennesker, hvilket vil sige, at befolkningstætheden er meget lav. Hvilket vil sige, at vindmøllerne de ikke forstyrrer befolkningen her. Som hvis nu man er placeret dem inde i byerne. Og det er også det, at vindmøllerne bliver altid placeret der, hvor at der er mindre mennesker. Ja, nu vil jeg så snakke lidt om den geografiske placering af vindmøller. Når man vælger en placering til en vindmølle, så kigger man altid efter gode vindforhold. Derfor så placerer man utrolig mange vindmøller ved havet, da vinden kan bevæge sig frit og uden alle de forhindringer, som der er på land. Man placerer for det meste også vindmøller steder, hvor befolkningstætheden er rigtig lav, da larmen og støjen og de store skygger, som de her vindmøller laver, kan genere folk rigtig meget. Vindmøller fungerer bedst mellem hård vind og stiv kuling, hvilket er mellem 6-7 på Beaufort-skalaen. Grunden til, at vindmøllerne er gode i den her vindstyrke, er, at delene kan blive overbelastet, hvis det blæser hårdere. Hvis der blæser mere end stiv kuling, så er man nødt til at bremse vindmøllen for at undgå skader, og det her det kræver også meget energi, hvilket gør det til en mindre bæredygtig energimetode. Ja, vi er så herude ved vindmøllen, og jeg vil lige kort demonstrere, hvordan sådan en vindmølle den fungerer. Først så går vinden ind på vingerne, og de her vinger de sidder på en akse. Og den her akse den kører så videre ind i en gearbox, hvor aksen den bliver gearet op, sådan at den kører hurtigere rundt. Og så kører den hurtige akse ind i en generator, en strømgenerator, hvor der sidder en magnet i midten på den her akse, hvor så der sidder nogle spoler rundt om. Og så når den her akse den kører rundt omkring imellem de her spoler, så danner det elektrisk energi fra kinetisk energi. Og den her strøm,
den kører så videre ned igennem selve vindmøllen, og så ned i skuret ved siden af, hvor man kan måle, hvor meget strøm en vindmøllen den producerer. Og så laver man nogle grafer ud fra det, hvor meget den producerer og hvilken tid på året. Ja, nu vil jeg fortælle lidt om, hvordan vinden opstår. Og det er faktisk sådan, at vinden opstår ved hjælp af solens varme. Og solen den udsender varmeenergi ved hjælp af stråling. Og den her varmeenergi den rammer så jorden, hvor den opvarmer jordens atmosfære. Og når luften bliver varmet op, kommer der også mindre afstand imellem luftpartiklerne. Og det her det kalder man et højtryk. Og de steder, hvor luften den er der er meget stor mellemrum imellem, altså hvor luften er kold, der er meget stor mellemrum mellem luftpartiklerne, hvilket er et lavtryk. Og den varme luft den vil så søge hen de steder, hvor luften den er tynd for at udligne trykket. Og det vil så sige, at vinden den blæser fra højtryk til lavtryk. Og det er på den her måde, at vinden den bliver skabt på jorden. Ja, jeg vil så komme ind på nogle af de problemer og udfordringer, der kan være med vindmøllerne. Og det jeg vil komme ind på, det er jo, at der ikke blæser lige meget hele tiden, hvilket vil sige, at vindmøllerne ikke producerer lige meget strøm. Og det er derfor nødvendigt at kunne lagre det her strøm til når det blæser ekstra meget, men så kan lagre det strøm til når det ikke blæser så meget til befolkningen. Men man skal jo finde en både bæredygtig og billig måde, hvordan man kan lagre det her strøm. Og det er har Jakob Stoustrup, vores kontaktperson, så kommet med et forslag til. Og hans forslag det går ud på, at man omdanner strømmen til termisk energi, altså varmeenergi, og så opbevarer det i basaltsten, som er en dagbjergart. Og de er virkelig gode til at opbevare varme, og de er meget billige at anskaffe, fordi man har rigtig meget af det. Og så vil man lave sådan nogle gravhøje, som indeholder basalt, som kan opbevare varmen, til man igen skal bruge det. En høj kan opbevare 15.000 megawatt, og den kan miste 0,5% varme hver dag. Og her kan vi se et billede af den heroppe i venstre hjørne, der viser, hvordan det fungerer med, at det kolde luft kommer ind på siden, og så det varme kommer ud den anden. Og der kan man så få omdannet det varme luft til strøm igen. Vi vil nu komme ind på lidt, hvordan man udbreder vindenergi og vindkraft i verden. Og det er jo et meget stort spørgsmål, det her med, hvornår hele verden vil gå over til bæredygtig energi eller også vindenergi. Og grunden til, at det her det er et meget svært spørgsmål at svare på, det er nok, at mange lande de ikke ser det som en positiv mulighed. Som vores kontaktperson sagde, så er bæredygtig energi ved at blive meget, meget billigt, hvilket betyder, at det kan betale sig meget mere at købe bæredygtig energi. Og vi tænker, at mange mennesker vil indse, ligesom Trump, at bæredygtig energi det er vejen frem, og især vindenergi. Det eneste, der skal til, for det ligesom bliver en realitet, det er som følgende. Vi skal blive ved med at presse priserne ned på bæredygtig energi, og især vindenergi. Og vi skal også samle alle verdenslederne og blive enige om, hvor stort problem det her globale opvarmning egentlig er. Og så finde nogle løsninger for hvordan det her bæredygtige energi det ligesom kan udbrede sig. Og vi tænker i løbet af de næste 3 år, at mange lande vil gå over til bæredygtig energi. Så vil jeg komme ind på et lidt anderledes problem her med, når vindmøllerne de producerer strøm. Det er jo, at fly og lastbiler, de kan jo ikke komme til at køre på el og være lige så effektive som dem, der kører på benzin. Og det er det så ham her, vores Jakob Stoustrup, han er kommet med sin idé til, hvordan man skulle gøre det her. Og det er, at man ved at opfange CO2 fra skorsten, fra fabrikker og så videre, og biomasse fra gødning, fra landbrug, og med elektrolyse for energi fra vindmøller, der er til overs, så kan man lave etanol, som man kan bruge i lastbiler, og måske i fremtiden fly, i stedet for
lave noget på strøm, som måske vil være ekstremt svært at få lavet. Nu er vi kommet til vejs ende i vores projekt, og vi vil nu forsøge at konkludere. Vi er kommet frem til, at bæredygtig energi, nærmere sagt vindenergi, er en utrolig god og stabil måde at producere energi på. Vi er kommet frem til i det her projekt, at Danmark er kommet rigtig langt med vindkraft i forhold til rigtig mange andre lande. Vi har også fundet ud af, hvem der producerer vindmøller i Danmark, og hvordan de bliver produceret. Vi håber og tror på, at bæredygtig energi vil blive udbredt mere i den store verden, og at folk får øjnene op for, hvor stort potentiale der egentlig er i bæredygtig energi. Vi tror dog, at det her kræver en masse arbejde, men at det trods alt er muligt. Og vi vil gerne ønske jer en glædelig jul og et godt nytår.